Når man går ind gennem denne dør, træder man lige ind i en verden, hvor alt kan ske. Alene inden for det sidste år har Borgerforeningen i Nyborg skabt rammen omkring et vaskeægte fantasifuldt eventyr, en bibelsk fortælling fyldt med rockmusik og en teatergyser, der foregår i 1900-tallets England. Salen er endnu en gang ved at være klar til forestilling, men denne gang med graffiti, rap og ungdommelige musiknumre på programmet. Teatergruppen Fidus spiller nemlig denne gang forestillingen Mirakel, der handler om Dennis P., der har alle de problemer, man kan have, når man er en forelsket dreng på 12 år, med en mor, der er skør, og en skolelærer, der er narcissist. Hovedrollen som Dennis P. spilles af Emil Weber Rasmussen. Han har talent på scenen, men må af og til guides af instruktøren Tue Fabricius for at få det rigtige udtryk frem. Og det er den der barn, hvor du har set alt det her, der sker. Så prøv at tage det med. Altså alle de der helt vilde ting, der kan ske med festen og Karoline og Mink, som snaver. Det er Men hvor meget Dennis P. er der egentlig i Emil? Ja, altså det er jo en rolle, der ligger meget op af, hvordan sådan en normal dreng. Så det er en meget normal rolle, som jeg kan sige. Altså, jeg har lavet teater før, men ikke musicals. Jeg har aldrig været sådan særlig god til at synge. Så. Nej, men du synger i den her forestilling? Nej, jeg rapper. Det var derfor, jeg sagde ja. Okay. Har du fået noget rap-træning så? Ja. Hvordan har det været? Jeg synes, det har været sjovt. Det har været spændende. Det har været nyt. Ja. Og når du ikke laver musical, hvad laver du så? Jeg spiller noget, der hedder softball. Det er baseball. Amerikansk sport. Og så spiller trommer. Men der er ikke kun brug for skuespillere i sådan en produktion. Lyd, lys og anden teknik er en væsentlig del af en opsætning som Mirakel. Det er godt, du ikke tager mig med til at spise. Flemming, kan du fortælle lidt om, hvad din funktion er? Lige nu der skal jeg lege med røgmaskinen, fordi det er bare god til. Og så jamen den virker ikke endnu jo. Og så laver jeg lys. Det er jeg også rigtig god til, når jeg selv skal sige det. Hele tiden problemløsning. Og den anden dag kom de også og spurgte efter gammeldansk øl. Så fandt vi gammeldansk øl. Ja, vi var selvfølgelig nødt til at tømme flaskerne først, for vi må ikke have væske med på scenen. Nej. Hvorfor ikke? Men det er sådan set det, vi laver. Ja. Knokler. Vi tømmer flasker. Ja, og bummene op og bummene ned, ja, bummene op igen. Ja, sætter dem op igen og finder ud af, at de er forkert op, og vi tager dem ned igen. Men vi tror efterhånden. Ja. Vi har det godt. Ja. Vi har det godt. Vi har vores egen stol. Ja. Vi kan sidde på en pause. Vi har faktisk en stol hver. Ja. Det fandt vi ud af, at vi har hugget en af skuespillerne. Nu har vi en stol hver. Når man taler med de medvirkende, får man hurtigt fornemmelsen af, at mange er med for det sociale. Ja, hej. Super, duper. Hej, mit navn er Anne-Sophie, og det er bare super dejligt. Og så... Sidder Anne-Sophie. Hey! Jeg kom til at tage alt håret herovre. Jeg ved det så. Det har jeg aldrig gjort før. Vi har det korteste, Stine. Jeg har... Under forestillingen er der en pause på 20 minutter. Den bruges på at forberede anden akt og få kommentarer fra instruktøren. Og så udnyttes enhver lejlighed til at hygge snakken. Hvad fik der ellers sket? Jeg fik ud over kun skateboard. Jo, i festen, der de der puder der, de lå lige foran, så jeg kunne ikke komme sådan. Foran tilbage, så jeg skulle sådan svare over. Det er fedt, I kan holde med sådan selv, hvis der står under en. Gør du det? Ja. Under du sådan her? Kan I se, at jeg kigger? Jo. Nå, okay. Nå, ja. Det kan bare være, at du er helt væk i den. Jeg synes faktisk, den er... Han er helt væk i den. Jeg synes,
det er sjovt med sådan et publikum. Det er pissefedt. Fordi for det første, vi lærer nogle helt andre reaktioner. Fordi... Hvad sker der, fordi jeg satte Justin Bieber på i stedet for det der klaver? Sejt, det er far. Fuck, det er ikke. Heller ikke? Nej. Jo, nej, jeg vidste ikke. Jeg var lige ved at dø og grine. Ja, væk. Men der gik lige et halvt sekund, med at vi ikke skulle. Jeg tænker også lige, kapere. Hvem er det, der er rigtigt? Det var meget mærkeligt, at for eksempel jeg stod og kiggede på ned i mit bukser på den scene. Det er en meget sjov forestilling. Ja. En historisk forestilling. Så der er mange historier. Okay. Men så kunne jeg enormt godt tænke mig... Respekt, Gud! Og respekt! Der er løs løb, så tager jeg sag. Ellers får du helt selv slag i dag. Og bag, og det kugler, står dit skød. Det er mig, der ruller, der er hjælp. Og det er vis bestil. Jeg kører på stedet og hold i bil. Yeah, yeah. Du er jo lidt nul. Dennis, Dennis, du er nul. Til tider kan jeg føle, at du er forbi. Og der findes ikke kvinde, der matcher med geni. Så jeg holder mig på måtten. Min styre røn, der sidder ikke ud på min drænke. Jeg øser af min visdom, jeg er over mig. Og jeg spiller mit martyrium på